Det er nu 20 år siden, at vi første gang kunne stifte bekendtskab med verdens hurtigste pindsvin i Sonic the Hedgehog. Den 4. november udgiver Sega Sonic Generations, som fejrer Sonics 20 år i sit helt eget platformsunivers. Hvordan har Sonic så klaret alle årene som vores helt? Det er selvfølgelig ikke det store historie, der behøves til denne type platformspil. Mens alle Sonics venner fejrer hans fødselsdag, bliver de suget tilbage i tiden af en mystisk fjende. Da Sonic begiver sig ud for endnu en gang at redde sine venner, møder han sit gamle jeg. Sammen kæmper de for at befri deres fælles venner. Dermed er spillet skudt i gang, og alle fans kan være helt rolige. Sega kommer ikke til at skuffe. Du skal selvfølgelig samle ringe gennem hver enkelt bane, og selvfølgelig løbe og springe for at komme rundt. Det er tempofyldt, og du er ofte næsten kun en blå skygge, som suser gennem de mange farverige miljøer. Det er også de mange baner og miljøer, som skaber oplevelsen. Her kan du også glæde dig over mange af de fascinerende baner fra de mange spil, du udgivet gennem 20 år. Den første bane er Green Hill, som stammer fra det første spil Sonic the Hedgehog, og det følges op af mange andre klassikere som Speed Highway, Seaside Hill og Planet Wisp. Japan har spillet fået tilnavnet White Time and Space, og det er tydeligt at se hvorfor, når du ser menustrukturen i spillet. Den er i sig selv et lille platformspil. Den starter som helt hvid, og efterhånden som du kommer igennem de forskellige baner, bliver farverne lagt på. Det er sjovt lavet, samtidig med at det også er velfungerende, når du skal vælge de forskellige baner og muligheder. Der er selvfølgelig masser af ting, som du kan låse op for, efterhånden som du spiller. Det giver også adgang til nogle af de mange udfordringer, som du kan hygge dig med. Sonic startede som et sideskrullende platformspil i 2D og udviklede sig over tid til et 3D-platformspil. Sonic Generations giver dig mulighed for at spille begge dele. Sonics alter ego fra tidligere tider spiller banerne som 2D. Vælger du nutidens Sonic, spiller du banerne som 3D med de forskellige faste kameraplaceringer, som passer til banen. Det kan give lidt udfordringer, fordi du let kommer til at glemme, at Sonic Classic ikke har helt de samme angreb som moderne Sonic. Når du som et lyn af blot suser gennem en bane og benytter nogle af de nye Sonic-angreb, så er det højdepunktet af underholdning. Det er den Sonic, vi kender og elsker. Den eneste ting, som jeg finder lidt skuffende som Sonic-fan, er mængden af bosskampe. Jeg elsker de tempofyldte bosskampe, som hver bane er afsluttet med. I Sonic Generations er der kun 4, hvor de 2 er forholdsvis korte. Det overskygger ikke, at oplevelsen viser, at Sonic stadig er i topform efter 20 år. Sonic plages kun af de traditionelle platformsproblemer, hvor 3D-Sonic standser brat, hvis du laver en lille fejl i styringen, og 2D-Sonic i nogle tilfælde virker lidt for flydende. Det er heldigvis småting, når jeg kigger på den samlede pakke. Dette er ikke bare gammel vin på nye flasker. Det er en komplet samling af 20 års højdepunkter. Det er skønt at se, hvordan Sega udnytter de mange muligheder i en moderne konsol. Uanset om du spiller på Xbox, PC eller PlayStation 3, som er den jeg har spillet, så har Sega i Sonic Generations sørget for, at der er noget for enhver generation af Sonic-fans. Det fortjener 4 ud af 5. Rigtig god fornøjelse.